mennesker ikke får lov til at koncentrere sig om deres vanskelige situation, men også skal bruge kræfter på at beskæftige fraværsbureaukraterne. Tragikomisk nok er sygefraværet i den offentlige sektor kun faldet en smule på trods af den massive indsats igennem mange år. Og i FOA Aarhus har vi heller ikke kunnet få en dokumentation for, at faldet ikke udelukkende skyldes, at de kommunale arbejdsgivere fyrer de syge tidligere i sygdomsforløbet, end kommunerne gjorde før i tiden. Faktisk er vi overbevist om, at de kommunale arbejdsgivere ville få et bedre resultat, hvis kommunerne opgav de bureaukratiske fraværsprocedurer og i stedet brugte ressourcerne på de raske ansatte, som trænger til en mindre presset hverdag. Meget sygefravær skyldes nemlig et alt for stort arbejdspres, der både psykisk og fysisk slider på de ansatte. Og den offentlige sektor ville spare milliarder, hvis samfundet fokuserede mindre på sygefravær, og i stedet fokuserede på, hvordan man sikrer borgerne et godt liv. Sygdom er et livsvilkår. Nogle bliver ramt mere end andre, og nogle bliver ramt tidligere end andre. Men de færreste af os slipper igennem livet uden sygdom. Den folketingspolitiker, som mener noget andet, han har simpelthen sat kikkerten for det forkerte øje. De fleste mennesker formår at leve livet, uden at bekymre sig om sygdom. Det betyder også, at de raske borgere ofte har svært ved at forholde sig til de syge borgeres hverdag. Men mange borgere har sandet, at det kræver et godt helbred at være syg. Men det er i virkeligheden et symptom på et sygt samfund. De fleste mennesker, de håber på et godt, langt og sundt liv. Men for alt for mange borgere har måttet sande, at arbejde bestemt ikke altid er sundt. Nedslidning og arbejdsbetingede lidelser rammer stadig alt for mange borgere. Når beskæftigelsesministeren bebuder reformer i forhold til arbejdsmiljøet, så er det i allerhøjeste grad tiltrængt. Jeg medgiver, at mange arbejdsgivere kan have svært ved at afholde udgifterne til løn til syge medarbejdere, men det er et faktum, at når arbejdsgiverne fyrer den alvorligt syge, selvom prognosen for helbredelse faktisk er god, så er der en overhængende risiko for, at den syge helt mister fodfæste på arbejdsmarkedet. Det siger sig selv, at den borger, som eksempelvis er behandlet for kræft, har lettere ved at vende tilbage til arbejdsmarkedet igen, hvis han eller hun skal vende tilbage til kendte kolleger og kendt arbejde. Hvis den kræftsyge derimod er blevet fyret og skal i gang med at søge arbejde på lige fod med andre borgere, så ved vi erfaringsmæssigt, at det tager længere tid, før den syge magter at lade sig ansætte i et nyt job, i det i sig selv er ressourcekrævende. Og vi ved desværre også, at rigtig mange arbejdsgivere foretrækker den ansøger, som ikke har et alvorligt sygdomsforløb bag sig. Problemet løses ikke ved at fokusere på den syge. Problemet løses ved at fokusere på arbejdspladsernes sociale ansvar og samfundets støtte til virksomhederne. Ingen af os er lige stærke hele livet. Med alderen melder sig forskellige skavanker, og vi er måske heller ikke lige så hurtige, som vi var engang. Til gengæld har vi mere erfaring. Der er i den grad brug for, at såvel arbejdsgiverne som samfundet i almindelighed gentænker rummelighed på en måde, hvor vi anerkender, at vi ikke bliver ved med at være lige unge og smukke. Rigtig mange af os må nøjes med at være smukke. Gør vi ikke det, så risikerer vi at sygeliggøre alt for mange borgere, som i virkeligheden bare er blevet ældre. Og selvom jeg er svært kritisk over for den nye flexjob-reform, så var jeg heller ikke begejstret for den tidligere flexjob-aftale. Den har nemlig resulteret i, at alt for mange arbejdsgivere har skubbet alt for mange seniormedarbejdere over i et flexjob, alene fordi seniormedarbejderen ikke længere var så hurtig som de unge kolleger. Men jeg er sikker på, at virksomheden har draget stor nytte af seniorernes erfaring. Den nye flexjob-reform har kun i nogen grad sat en stopper for den trafik. Desværre ramte reformen ikke arbejdsgiverne, men den ramte i stedet de syge, som har brug for flexjob. Men med den nye reform vil mange syge lade sig nøje med deltidsstillinger, som de har svært ved at leve af, fordi forsørgelsesgrundlaget for syge er blevet forringet. Netop den konsekvens af reformen vil betyde, at regeringen om nogle få år kan konkludere, at det lykkedes at reducere antallet af
borgere på flexjob. Til gengæld vil flere syge blive mere fattige, og vi er nogen, der skal hjælpe regeringen med at huske på, hvorfor. At tage sygedagpengene fra de syge er en anden måde at presse den syge på, men alene tankegangen vidner om, at den syge kan arbejde, hvis bare presset er tilstrækkeligt hårdt. Det er en sejr, som I skal tage jeres del af æren for, at varighedsbegrænsningen på sygedagpenge bortfaldt for alvorligt syge. Men inden vi får armene alt for højt op over hovedet, så skal vi lige have sikkerhed for, at det er patientens egen læges vurdering, som skal ligge til grund, og ikke de kommunale lægekonsulenter, som skal stå for vurderingen. Men alle problemer er stadig ikke løst med det. Langvarige sygdomsforløb har mange årsager. En af de hyppigste er, at patienter venter alt for længe på at få en diagnose, og efterfølgende venter alt for længe på behandling. Netop det problem skal ikke løses ved at fokusere på den syge, men ved at fokusere på behandlingssystemet. Men det er også et faktum, at mange jobs stadig er meget belastende, og det er desværre næsten gratis for arbejdsgiverne at ignorere arbejdsmiljømæssige belastninger. Det er ikke den syge, som skal betale regningen. Erfaringsmæssigt ved vi, at revalidering er den mest holdbare metode, når det gælder at hjælpe nedslidte tilbage på arbejdsmarkedet. Alligevel er det et faktum, at kommunerne i hele landet har sparet urimelig meget på revalideringsydelser. Men de bedste løsninger bliver de bedste, også samfundsøkonomisk. De siger, vi ikke har råd. Vi siger, vi har ikke råd til at lade være. De billigste løsninger er sjældent de bedste og mest holdbare. Men ikke mindst risikerer vi med de billige løsninger at øge den sociale ulighed. Når flere og flere borgere ender på kontanthjælp eller uden forsørgelsesgrundlag, så risikerer man en unødvendig marginalisering af borgere, som stadig har ressourcer til at være en del af samfundet. Med den seneste reform af flexjob og førtidspension er det tilmed blevet et mål at reducere antallet af borgere, som får førtidspension. Problemet med reformen er desværre bare stadig, at den fokuserer på den syge i stedet for at fokusere på samfundet. Rummelighed og social kapital er en forudsætning for, at flere kan bevare tilknytning til arbejdsmarkedet. I stedet ser vi desværre, at endnu flere end tidligere er visiteret til et flexjob, de aldrig får, med alt hvad det indebærer af kontrol af den ledige flexjobber. De siger, at vi ikke har råd, men vi har ikke råd til at lade være. Det er et faktum, at danske virksomheder siden 2009 har opsparet 226 milliarder kroner i egenkapital. Hvad skal nu få os til at tro, at skattelettelser i sig selv vil få virksomhederne til at investere i flere jobs og mere rummelighed? I det mindste kunne mange af de penge til skattelettelser har gjort større gavn, om de var blevet brugt til at forbedre forholdene for de virksomheder, som fastholder den syge og som formår at forbedre arbejdsmiljøet. Og EU-kommissionen har for nylig vurderet, at europæiske virksomheder gemmer op mod 7.000 milliarder kroner i skattely. Jo, vi har råd. Kom nu ind i kampen. Kom nu ind i kampen, kære regering. Det er i sidste øjeblik. Der findes gode alternativer, som både er billigere og bedre for alle. Men det forudsætter nok, at I bruger en anden regnemaskine, end den, som man bruger i Finansministeriets departementschef, eller hos departementschefen. Og den vil jeg gerne donere. Dejligt med trængsel på jeres talerstol i dag fra byrådsmedlemmer. Kære venner, hold dem fast på løfterne, også efter den 1. januar 14. Syge borgere er ikke en trussel for samfundet, men et sygt samfund er en trussel for borgerne. Tusind tak for jeres indsats. Mange tak til Kirsten for en flot tale. Der er mange, der har stået på den her bænk igennem de år, vi har eksisteret. Og forud for valget stod der i 2011 ovenikøbet et par folketingskandidater fra de nuværende regeringspartier, som stod her og lovede, at de ville afskaffe varighedsbegrænsningen på sygedagpenge.
Det er så ikke ligesom sket. Det er rigtigt, hvad Kirsten siger, at den er blevet afskaffet for nogle enkelte diagnoser, det er fint nok. Men for alle andre sker der det, at man skærer perioden ned fra 52 til 26 uger. Det er eddermame nok for mig at se en køn afskaffelse af varighedsbegrænsningen. Det dur bare ikke. Og det er en syg politik, en usel politik, at man lader det gå ud over samfundets svageste igen. Jeg har tidligere sagt, at vi skal have skabt anstændige forhold for syge og nedslidte her i Svendborg, inden den her bænk den er slidt igennem. Den er ved at have noget patina, som det hedder. Og der er stået mange og holdt tale her for vores bænk under vores ugelige protester. Byrådsmedlemmer, 5 folketingsmedlemmer, næstformanden for de radikale, Dennis Christensen og en lang række lokale folk fra Syg I Svendborg. Jeg er nok den, der har stået her oftest, lørdag efter lørdag efter lørdag, og trættet folk med nogle lange udredninger. Du har været væk et par gange. Der må I gerne protestere. Men udover mig, så tror jeg nok, den, der har stået her oftest, jeg har ikke helt talt på det, jeg har lige snakket med hende om det, 7, 8 eller 9 gange har hun gæstet os og holdt tale her på bænken og støttet os hele vejen igennem. Og i dag har hun sørme taget hele Enhedslistens hovedbestyrelse med. Men det er så, fordi de alligevel holder møde her i Svendborg i weekenden. Giv en varm velkomst til Pernille Schieber. Tak for det. Ja, hele hovedbestyrelsen er med, og vist også det løse fra andre steder i landet, og det er jo dejligt at se, at den protest, som har svinget i størrelse igennem 100 forskellige dage, stadigvæk kan være ved, og kan også inspirere andre mennesker rundt omkring i landet. Jeg vil starte med at sige tak, fordi jeg igen må stå på bænken. Jeg synes, det er lidt mærkeligt, at man plejer at stå og råbe. Så nu er det sådan helt professionaliseret. Det går jo meget godt. Og så vil jeg sige tillykke. Tillykke med 100 lørdage på den her plads, eller på den lille hjørne af pladsen. Tillykke med de mange forskellige mennesker, der har fået opbakning og støtte herfra. Tillykke med alle de skilte, der er blevet uddelt til mennesker, som har bakket jeres sag op. Man skal huske på, at hver gang der bliver uddelt et anstændighedens plads skilt, så er det både en ære for den, der får det, men det er jo også et resultat for alle jer, der har stået her, at der er endnu et menneske, der er med på kampen for en ordentlig og anstændig behandling af syge mennesker, ikke bare i Svendborg, men i hele landet. Det er rigtigt, som Allan sagde, jeg har stået her et par gange, fået lov at stå på den her bænk et par gange, og det er jeg rigtig glad for. Og hver gang jeg gør det, så tænker jeg på første gang, jeg var til stede. Der stod jeg ikke på bænken, men jeg var her, og der var nogle andre, der stod på bænken. Og det var kommende folketingsmedlemmer fra Socialdemokratiet, og fra SF og fra Radikale. Og det var så smukt. Solen skinnede endnu mere, end den gjorde i dag, og vi var alle 4 enige om, at når vi fik et flertal, så ville varighedsbegrænsningen på sygedagpenge blive afskaffet. Det var uanstændigt, mente vi alle sammen, at man kunne tro, at mennesker de pludselig kunne blive raske af, at man tog pengene fra dem, eller man bare trak deres sag i langdrag. Og nu påstår de jo, Mette Frederiksen, beskæftigelsesministeren, at varighedsbegrænsningen er blevet afskaffet. Nu siger de, at de har levet op til de løfter, de stod og fortalte om, blandt andet på den her bænk. Og det er jo altså en sandhed med modifikationer, må man sige, på jysk. Det er rigtigt. De sørger for, at der ikke er modregning. Det vil sige, at de mennesker, som har en ægtefælle, som har et hus eller en bil, de kan godt stadigvæk få kontanthjælp den dag, de mister sygedagpenge. Og det er der rigtig mange af jer, der står på den her plads, ved jeg, som er glade for, fordi det betyder noget konkret i jeres hverdag. Men der er ikke noget, der tyder på, at når man finansierer de forbedringer for dem, der mister deres sygedagpenge, og man sikrer ubegrænset sygedagpenge for dem, som har de alvorligste sygdomme. Når man finansierer det med alle de andre, som er syge,
med alle de andre, som har problemer, med alle de andre, som ikke har fået deres sag afsluttet, som ikke har fået en førtidspension, eller et flexjob, eller er blevet raske og kan komme tilbage på arbejdsmarkedet igen, så er det, at det bliver uanstændigt igen.